Hey YouTube, det er så Ben her med en lille video, der kommer til at omhandle min skole. Okay, i øjeblikket har vi sådan nogle projekt, eller vi har en projekt næste uge, mandag. Yes, og der skal vi så lave et projekt, og derfor har jeg, eller mig en anden valgt, noget om racisme. Ikke fordi jeg anklager jer for at være racister, men jeg vil rigtig gerne have, at I svarer på den undersøgelse, der er lige nedenunder, altså i beskrivelsen. Det vil hjælpe rigtig meget, og så er I bare totalt cute. Awesome. Det kan være, at der bliver en lille konkurrence ud af det også, jeg ved det ikke. Samtidig vil jeg også gerne give hele det her. Nu tænker folk, hvad fanden er det, Ben? Det har jeg aldrig set før. Nej, det har jeg ikke. Og det er også en grund til. Kig der. Velkommen til Geocast studiebygning. Rigtig skønt at have været brugt til en masse videre ting. Det blev bygget en gang tilbage i 2011. Omkring midt på året, ved det ikke? Jo, cirka midt på året blev det her bygget. Så det er pænt gammelt. Det er aldrig nogensinde blevet taget i brug. Og ja. Så jeg tænkte, jeg kan da lige så godt bare få det, hvis vi kommer alligevel aldrig til at bruge det her. Så hvorfor ikke give jer det? Der kommer til at ligge et download link nede i beskrivelsen. Så kan I selv komme herind og stene de forskellige studierummer. I må med glæde bruge det til diverse videoer, hvis I kan finde på et eller andet med det. Det er så studiebygningen. Download link description. Husk også at hjælpe mig med den der undersøgelse tingling. I 120% anonyme. Jeg kan ikke se, hvem I er. Ja. Jeg vil blive rigtig glad, hvis vi fik omkring 100 besvarelser. Selvom det lyder rimelig meget, så håber jeg, at det er muligt. Yes, yes. Godmorgen.